I dag er vi taget til Amager for at besøge kunstneren Monique, der har slået sig ned i dette skønne sommerhuslignende kvarter. Huset har gennemgået store renoveringer og er blevet ombygget til et stilrent, kreativt og hyggeligt hjem, hvor møblerne ikke nødvendigvis har en fast plads, men derimod ofte bliver rykket rundt for at give huset ny energi. Glæd jer til at komme med indenfor i dette skønne hjem. Velkommen til Bolig. Hej Monique. Hej. Og tusind tak, fordi vi må komme på besøg her i dit lille, eller jeg ved faktisk ikke, hvor stort hus er, men i dit hus her på Amager. Vi står jo i gangen nu her, som er det første sted, man kommer hen, når man går ind i et hus, ligesom i alle andre. Er det den eneste gang i huset, det her? Ja, det er okay, super. Ja. Altså, ideen med gangen var, at den skulle være så lille som overhovedet muligt. Ja. Fordi vi må jo bygge maks antal kvadratmeter her på grunden, så det var det der med, hvordan kan vi få en funktionel gang, som bare fungerer som med til det, den skal. Så det var det her med, jamen der kan stå et stort skab her, som kan have overtøj og så videre, og lidt sko og sådan, så det er ikke sådan en, det er jo ikke sådan en hall, du kommer ind i, hvor man tænker, wow. Og nogle gange kunne man da godt have tænkt sig en lidt flottere entré, fordi det er jo ikke, fordi entréen, den på nogen måde præsenterer huset faktisk, men den fungerer som efter hensigten i forhold til, at den har ikke snuppet særlig mange kvadratmeter. Nej. Så det er virkelig for hellere at få kvadratmeterne ind på værelserne, ind i stuen, så har vi ligesom valgt at sige, det skal bare fungere, og det skal bare, ja. Men skal vi prøve at gå ind i, jeg ved ikke, om man kan sige husets hjerte? Ja, eller hvad det vil jeg kalde husets hjerte, det lyder godt, ja. Din sko må ikke larme, mor. Mor! Nej. Hvordan vil du selv beskrive jeres stil herinde, hvis du kan beskrive den? Ja. Ja, det er jo faktisk sjovt, fordi der er jo mange, der spørger mig netop sådan, hvad er det egentlig for en stilart, som du bedst kan lide eller indrette med, hvor jeg sådan, det ved jeg ved ikke, hvad man kalder den. Altså det jeg kommer nærmest, det er nok sådan boheme på en eller anden måde, fordi der er det der afslappede sådan chill vibe, og jeg kan godt lide det der med, at der er, altså på en måde ved jeg ikke, om folk de tænker har mange ting, eller om har lidt ting, men jeg kan godt lide, at der faktisk ikke er for mange ting, men de ting, der så er, hver eneste ting skal være sådan rigtig hyggelig. Yeah. Så det der med nogle store krukker og nogle rigtig sådan flydersofaer, og sådan, det indbyder til dansk hygge. Yeah. Vi vil gerne have så få træfarver som muligt, for eksempel. Så der er vi de her spær her, som er nogle, vi har købt på Den Blå Avis, da vi byggede huset, for eksempel, som bærer hele huset. Der har vi så valgt 2 af dem, de er synlige. Dem, det var nogle, vi købte faktisk, altså billigt, som havde været med til at fragte store, tung gods fra Canada hen over Atlanten. Okay, altså så det er for et skib så? Ja, men de kommer fra Canada, de kanadiske skove. Så det her, det er ask, og det synes jeg har en flot træfarve. Der er nogle træfarver, jeg synes bliver for gullige. Den er blevet lidt gul med årene, den var mere lys i starten. Så der var jo sådan meget, okay, hvad så ud over det, ikke? Så skal det være lystræ, blev vi enige om. Og så gulvet, det er altså også blevet, nu er det efterhånden nogle år siden, vi var færdige med at bygge, så det er blevet sådan lidt mere gulligt med tiden også, men det var mere lyst, sådan mere hvidt, altså i starten. Så det der med sådan, det er nemmere at skære sig lidt ud, hvis alle grundmaterialerne, de sådan er samme farve, eller altså i samme tone, så det ikke stikker i for mange retninger. Det er lidt neutralt. Ja, præcis. Så kan du lege med puder, og så kan du lege med blomster og kunst og sådan noget, så det er det, der ligesom kan lave farverne. Så kan du også hurtigt skifte ud og sige, jamen for eksempel, så kan man sætte røde puder i til jul, i det lyse look, og så har du lynhurtigt en rød tråd, for eksempel i din juleindretning, hvis du siger, at jeg vil gå med det skal være rød jul i år. Så kan man gå med det, ikke? Altså så den der, og så om sommeren, så fjerner jeg nogle gange alle farverne. Og så er det kun blomster eller et eller andet, der sådan får lov at skinne. Fordi så, det er sådan lidt efter årstid også, jeg rykker meget rundt herinde. Så nogle gange så står sofaerne herovre, det er også nogle gange om sommeren, så er det tættere på terrassedøren, når dørene er åbne. Om sommeren bare åbnet til haven. Altså jeg er også god til, hvis jeg først får en idé om, nu skal jeg have de her spisebordstole for eksempel, så er jeg god til at holde øje i noget tid, og så køber jeg måske 3 fra Jylland og 3 fra Nordsjælland, og så har jeg ligesom det, jeg gerne vil have. Nogle ting, som har været umulige at få fat i, der har jeg så været ude og sige, okay, så køber vi det fra nyt, hvis det er noget, jeg virkelig gerne vil have, ikke? Men ellers så køber jeg stort set alt brugt og tænker meget, altså det her med genbrug, og jeg vil helst ikke bare købe og smide væk, og den her kultur.
det har taget mig 10 år at finde ud af, hvordan den her stue den klarer sig bedst. Ja. Og det er faktisk med et rundt spisebord, jeg har haft aflange, jeg har haft altså alle mulige typer spisebord, for at mærke efter, hvordan harmonien den kommer til sin ret. Nu står vi jo herhenne i sofahjørnet, i hvert fald lige indtil du finder på at flytte lidt rundt igen. Og der er en ting, jeg lægger mærke til, som mangler, vil nogen sige. Og det er jo det der fjernsyn, du snakkede om før. What's the deal? Ja, altså jeg hader fjernsyn. Hader du fjernsyn? Jeg synes, de er så grimme, og når det er slukket, så er det sådan en mørk, sort hul, der bare suger al energi. Men jeg har projektoren der. Når du har en projektor, og den hænger i sådan en blomsteropsats, så den heller ikke står og ser så grim ud. Nej. Du havde ikke engang lagt mærke til den. Det er fuldstændig genialt. Fedt, mand. Så den laver et stort billede lige her. Hvad med, du har jo hele 2 katte, har jeg ladet mig fortælle. De er aldrig oppe og generer. Nej, den har de ikke billede. Fair nok, det var måske heller ikke været det værste, der kunne ske. Hvis, de rager ikke i møbler på den måde, men de har beskidte poter i sofaen. Det er også derfor, jeg har valgt sådan nogle sofaer lige nu fra IKEA med aftagelig betræk, der kan vaskes. Nu står du op af noget, der meget minder om en pejs, men jo tættere jeg kommer på den, så ligner det også, at det er en snydepejs. Det er en biopejs, der kan være rigtig ild i. Ja, der kan være rigtig ild i, og de kan gløde rigtigt. Jeg har bare ikke fået købt det der etanol, tror jeg det hedder, til endnu. Men den er mega nice. Jeg er så glad for den. Og det er også en indretningsdrøm, jeg har. Til jul, så skal der hænge gran og sokker, julesokker og sådan noget. Altså, det er jo sådan noget, så glæder jeg mig til at indrette med den. Fordi den er sådan ret ny. Det er min sidste nye ting hjemme. Det er den her. Nu har vi jo snakket om det her fantastiske rum, og jeg synes, det er ikke bare noget, jeg siger, at jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes jo, at det er sådan meget hyggeligt, og jeg føler mig, jeg ved ikke, måske endda lidt for meget hjemme. Altså, jeg synes, det er meget, meget hyggeligt her. Jeg har eksperimenteret meget med forskellige stilarter. Ja. Jeg har nok altid haft en rød tråd i det der til sådan noget lidt... altså, at det ikke skal være helt sådan normalt. Ja, okay. Eller sådan for mainstream. Ja. Så jeg har altid været ude i en eller anden form for lidt, ikke ekstrem, men noget anderledes. Ja. Med årene, der er jeg så skiftet mere og mere over til at gøre det mere og mere sådan farve, altså få farverne til at passe sammen og fjerne en del farver. Det er ikke fordi, jeg elsker farver, men det er nemlig på grund af mine malerier, at jeg hele tiden skifter malerierne ud, fordi jeg er kunstner, og fordi jeg maler dem selv. Så bliver der bliver solgt, så ryger der et nyt et op på væggen. Og det der med, hvis jeg har for mange farver, der definerer hjemmet, så er det svært for mig at hænge et maleri op. Så altså, det er også for, at jeg ligesom selv bruger det som showroom, eller man kan sige, men det er også for, at jeg jeg har fundet ud af, at det har så undervejs, da jeg så har skåret en masse af de her farver, altså og alt det der forstyrrende elementer fra, som det gør i mit hoved. Der er jo mange, altså det er jo helt op til folk selv, hvad de kan lide. Men for mig kan jeg godt mærke, at den måde, jeg slapper bedst af på, det er, når der er ligesom sådan en rød tråd i det. Der har jeg bare fundet ud af, at det er også bare blevet min stil. Altså, det er blevet sådan, jeg gerne vil bo uden malerier eller ej, kan man sige. Ikke? Da vi købte huset, der var det så, der emmede det mere af et sommerhus. Det var sådan, jeg tror det var 68 kvadratmeter. Og der var det ligesom 2 fløje, og så en lille mellemgang. Det er faktisk der, hvor vi sidder nu. Det var hovedindgangen og badeværelset lige på den anden side. Så kom man ind, og så var der ligesom stue i den ene ende, og så var der 2 værelser derovre, hvor vi har stue nu. Og der var vi sådan, okay, altså vi kunne bare se det blive til noget. Det var virkelig... Det var ikke pænt, da vi købte det, men jeg kunne bare se det der med, hvad det kunne blive, og hvad det havde været engang også, fordi det havde været pænt. Vi havde troet, vi kunne gøre det på 3 måneder, men det tog 2 år, fra vi sådan blev færdige med køkkenet og sådan noget. Så det var en proces, hvor vi lige pludselig måtte erkende, at det her, det kan man slet ikke. Så egentlig har det jo næsten været en proces på 10 år for at få virkelig at gjort det færdigt til vores drømmehjem. Så står vi i dit... Er det et atelier? Det kalder jeg det. Ja, okay. Yes. Det vi ser her rundt omkring os, er det et sammensurium af færdige billeder, eller er det work in progress? Det er faktisk nogle gange...
Man kan sige, at det her det er jeg faktisk lidt i tvivl om, men jeg tror ikke, det er helt færdigt. Okay. Hvor det derovre, det er ikke færdigt. Så det er typisk dem, der er her på staffelieren, det er nogen, der ikke er helt færdige. Okay. Jeg har sjældent en plan, når jeg skal male noget. Ja, fedt. Nogle gange ved jeg, altså kan jeg mærke i dag, at jeg lave et blomstermaleri. Yes. Men farven, det kommer intuitivt til mig undervejs, så hvis den går amok, så går den amok. Ja. Det er ikke altid planlagt. Jeg kan bedst selv lide at indrette med de mere sådan, altså for eksempel, hvor det bare er de samme 3 farver, mere sådan monokrome, men jeg elsker at give den gas. Er det dit fuldtidsjob, det her? Ja, okay. Ja. Så jeg har levet af det i 3,5 år. Okay. Og for inden det, der har jeg så været sanger i rockmusik og sådan noget. Så det hele mit liv handlede faktisk om musik, indtil jeg så mødte mand og fik børn, og hvor jeg sådan tog et skifte, og så uddannede jeg mig faktisk til lærer. Okay. Og så blev jeg læreruddannet og havde billedkunst på lærerstudiet. Jeg har også altid haft de her billeder ved siden af, som sådan en ting, jeg ikke havde overvejet, jeg kunne leve af. Nej. Og så begyndte jeg faktisk at tage malerier med i flyveren nogle gange til fans og sådan noget, skulle ud og spille koncerter, og sådan, gider folk at købe det? Så der var egentlig allerede sådan en lille, der var blevet sået noget inde i mig om, at det kunne man egentlig godt sælge, men mere sådan en hobby. Og så da jeg uddannede mig til lærer, så tog det faktisk fart, mens jeg var studerende, hvor jeg bare pludselig begyndte at sælge mere og mere, og fik. Det er noget af det allervigtigste igen i forhold til indretning. Få et sted, hvor man kan skabe fra. Du skal have et rum. Du kan ikke bare stå henne i hjørnet af køkkenet. Jo, alle kan. Folk kan gøre lige. Altså, man skal ikke lade sig egentlig begrænse. Nej. Men for mig betød det alverden, at jeg fik et sted, hvor jeg kunne svine. Så det var der, hvor det sådan rigtig tog fart. Så nåede jeg lige arbejde et år som lærer, og så jamen nu kan jeg faktisk leve af det. Og så, det er jo fantastisk. Ja, der er virkelig dejligt lys, og der er den plads, man skal bruge. Jeg har tit fået tilbudt et galleri ude i byen, eller sådan, eller skal du have det her som atelier ude i byen, men det vil jeg ikke, jeg vil være herhjemme. Jeg elsker den der ro, fordybelsestiden. Børnene kommer hjem, smider skoletaskerne, jeg er hjemme, jeg kan bare være i det. Jeg kan sidde og male om aftenen, eller det er altid mand, der laver mad, jeg går rent. Så når han laver mad, så sidder jeg herinde og maler, og ungerne de er ude at lege, eller et eller andet. Og så har vi for nylig fået sat den her terrassedør her i, for 2 år siden også, hvor jeg så har fået udgang til vores nye træterrasse herude, hvor jeg kan stå og lakere og male og sådan noget om sommeren. Ikke? Spændende, så det er også sådan det der, du kan åbne begge døre, og faktisk i marts måned kan du stå i badet i sol. Der er jo nok ikke mange, der vil tro på os, når vi siger, at vi står i et badeværelse i København. Fordi i forhold til, hvad jeg har set, så er det her jo et ekstremt stort badeværelse. Det har vi med vilje valgt, da vi byggede huset, det her med igen, hvordan vi kunne pladsoptimere. Hvordan kan vi, altså fordi de fleste med hus, de har jo et bryggers, hvor vi sådan, jamen det kan vi ikke, altså vi kan ikke både have et badeværelse og et bryggers, så vi har faktisk valgt at lave det integreret i badeværelset, så vi har sådan en tørresnor, der kan trækkes ud og sættes fast, og så vaskemaskinerne over i den anden ende af badeværelset, så det er ligesom sådan, på den måde er der meget gulvplads, men det har altså også været genialt, da børnene var små. Altså med badekarret, og når de skulle i bad, og der bare har været plads og sådan noget. Så på den måde er det måske mange kvadratmeter, men vi har faktisk ikke fortrudt det. Vi har været glade for det. Og du har fået dit badekar med løvefødder, kan jeg se. Ja, altså det var jo også sådan et, vi fandt på Den Blå Avis, mens vi byggede. Og det stod faktisk oven på skuret ude i haven i 1,5 år eller sådan noget, fordi at vi ikke var færdige med badeværelset endnu. Så der stod det ude, og det har vi haft lige siden, det har været genialt. Så er vi jo inde i kattens soveværelse. Ej, det er vist jeres, men jeg gætter på, at det også er dine malerier, vi har her i baggrunden. Det er det, ja. Super. Det er godt at have lidt ekstra vægtplads, når man har noget på lager herhjemme. Ja. Nå, men det er vel både dejligt at kigge på, men også, som du siger, et lager. Altså sådan, så de ikke bare står ikke og bliver kigget på. Jo. Det er jo en skam. De her 3 vinduer. Var der en bestemt idé med det? Eller var det bare fordi, I synes det så fedt ud, at der var sådan 3 forskudte højder her? Eller hvordan kan det være, at det lige blev det? Jamen faktisk tegnede vi huset sammen med arkitekten, at alle vinduer på bagsiden af huset heromme skulle bare være 3 vinduer, ligesom ude på badeværelset, ved siden af hinanden. Altså sådan et aflangt. Og så var det, at hvor jeg jo fik det ene vindue fra Ringkøbing, hvor det var min fætters chef, der solgte det, og fandt nogle andre, hvor vi så faktisk fandt 3 lige store vinduer. Og det var igen lidt det der med, det var faktisk processen, der besluttede det. Fordi jeg netop bare kiggede på vinduer, jeg kunne ikke finde sådan et langt et. Hvor jeg tænkte, så kan 3 små da godt, og så var det min mand, han sagde, hvorfor sætter vi dem så ikke
på skrå. Okay. Altså, vi kan lige så godt... Ja, ja. Det var slet ikke med i tegningen, men det kunne vi da lige så godt gøre. Så kom vi til en af børneværelserne. Det er da et meget, meget hyggeligt værelse, det her. Og med det her flotte vindue, du snakkede om fra en lade, eller hvor var det, jeg lige kom Ja, men jeg tror, det kom fra en gammel butik. Det var noget med 1800-tallet. Ja. Ja, og det har vi jo så slebet og malet. Det skal holdes godt ved lige, kan man sige. Det er det eneste vindue, vi har i hele huset, som ikke er nyt. Ja. Men vi var bare så forelskede. Vi var bare sådan, det kommer til at give prikken over i'et til følelsen, når man kommer udefra og til rummet her. Altså, så passer det jo også med, at det går op i... altså, at der er skråvægge og sådan det der vindue. Men man kan ikke finde gardiner til det. Så er vi jo nået til sidste etape i forhold til huset, og det er det udenfor. Det her, det er, hvad kan man sige, det er jo det første, der møder en ved huset. Hvad kalder man det her? En veranda? Eller hvad vil du sige? Det der er vores American porch. Ja, en porch, ja. Det, altså faktisk så havde jeg sådan lidt en drøm om. Ja, nemlig, jeg mangler vippestolen. Eller sådan en hængebænk. Ja, det er der ikke helt plads til, nemlig. Den er ikke sådan helt... Men og så sådan et lille hvidt stakit rundt om. Ja. Det kunne jeg godt tænke mig, men vi har faktisk altid haft sådan lidt den der følelse af, at det var sådan en American porch, også med de her, det er igen bjælkerne fra Canada, der går igen her. Så ja. Jamen der er også krumlingerne der. Ja, det kan jeg godt se, det er sådan lidt amerikansk, hvad kan man sige, herude. Skal vi hoppe om i haven? Ja, lad os gøre det. Nu kan man virkelig se, at det er et træhus, I bor indenfor. Selvfølgelig er der bjælkerne og alle de her ting, men det er virkelig her, hvor man ser, at det kunne nærmest være et sommerhus. Altså det er mega fedt og ekstremt hyggeligt, også herudefra. Huset er jo lavet af træ, kan man sige, men det er jeres terrasse jo også. Jeg kan jo personligt også godt lide en kæmpe træterrasse, men hvad har tankerne været bag jeres? Jamen faktisk, da vi var færdige med at bygge huset, så den samme arkitekt, hun er oprindelig landskabsarkitekt, så hun er mega dygtig. Ja, okay. Hun sagde, at jeg kommer lige over, så lad os lige kigge lidt på haven også. Ja. Og der var det faktisk hendes idé, det her med, altså ikke at vi vil gerne have meget træterrasse, det ville vi gerne, uanset, men hvordan det skulle flettes ind, det der med følelsen af at kunne gå udenfor, åbne døren med strømpefødder og løbe ud om vinteren i bare tæer nærmest. Fordi det gør man lidt, når man har en træterrasse, så føler man faktisk, at du udvider hele stuen på en eller anden måde. Og så var det, hun kom på det her med, jamen, at så bygger vi højbed hele vejen rundt, så vores have er faktisk rammet ind med det samme træ, som er på træterrassen, og så som et højbed, og det har vi ikke fortrudt. Nej, det kan jeg godt forstå. Vi er så glade for det. Det føles virkelig som et lille rum. Ja. Og så har vi jo de her store, kæmpe grantræer på vores lille grund, som vi er mega glade for. Og det kan jeg godt forstå. Og der var det faktisk hendes idé, jamen så bygger I da bare terrassen udenom de her træer. Og så har I et udekøkken, kan jeg se. Ja, det er også noget, vi har bygget af genbrugsmaterialer. Ja. Som min mand har noget, der blev kasseret på en byggeplads, som var på med den der bordplade. Og så der har han bygget det, og det er på hjul, og det er ikke helt færdigt, men det er også bare den der mulighed. Altså, når vi holder børnefødselsdag om sommeren, så min søn han står med alle kammeraterne, så laver vi hotdogs eller pizza på grillen, og det er sindssygt hyggeligt. Fedt. Ej, det her, det er hyggeligt. Selvfølgelig, vi er i Danmark, så det har lige regnet, men det er jo stadigvæk mega hyggeligt, og jeg kan forestille mig, når solen skinner heromme, altså det er virkelig, ej hvor er det fedt. Og det er en sauna, I har hernede bagved os? Ja, det er en teltsauna. En teltsauna og cold water plunge. Ja, vi bruger det næsten dagligt, så tit som overhovedet muligt. Vi er vinterbader, og vi elsker sauna. Og vi går, altså faktisk har jeg næsten ikke gået bad indendørs i år. Jeg går altid stadigvæk? bad. Ja, fordi når vi er i sauna, så har jeg det så varmt, at jeg faktisk godt kan holde ud og vaske hår herude. Så vi har vores shampoo og sådan noget olie og stående her. Det er virkelig sejt. Jeg skal lære at komme ud af min comfort zone. Men vi kan da bare... Ja, jeg glemte mine badebukser. Det var sørmærkeligt. Ja. Det tog os mange år at finde ud af, hvad vi ville bruge det til, men efter vi blev vinterbader og glade for sauna, så var det vi slet ikke i tvivl sidste år, da vi begyndte at planlægge. Vi er færdige med det her for nyligt. At vi begynder at planlægge det her om, jamen det skal selvfølgelig være sådan en wellness-baghave. 100%. Ja, 100. Ja. Altså er det her for tatur, at de har sådan nogle skarpe sten liggende? Nej, de er faktisk ikke skarpe. Nå, okay. De er faktisk rigtig dejligt bløde. Okay. Så det kunne godt være, hvis det ikke var nok, også noget, at man fik koldt vand i hovedet, så fik man også lige de er faktisk ret bløde og lækre. Og så altså det der med at sådan lige få lukket af til den her bagbro heromme, og sådan at bruge det gamle hegn. Og, altså det er bare lykkes rigtig godt. Det synes jeg helt bestemt.
da vi så skulle lave den her baghave, så havde vi jo tænkt, at vi skal have gjort et eller andet ved den her væg, fordi det er bagboens garage. Og det har altid set så grimt ud med den her væg, fordi at der har stået rester og materialer og sådan noget her, så det er bare sådan. Men da vi så pludselig fik terrassen på, så kom min veninde og sagde, ej, det ligner sådan en italiensk gårdhave. Hvor ser det fedt ud med det der? Og lige pludselig så blev vi faktisk glade for det, fordi at grodet var væk, og så pludselig blev den integreret. Så det har virkelig også været noget, okay, for jeg troede faktisk, at det ligner jo ikke mikrocement, men noget, altså sådan noget, I selv havde lavet. Nej, det er simpelthen bare årene, der har sat sig på. Sjovt. Og så havde min mand noget gammelt plexiglas stående om bag skuret, hvor jeg også tænkte, så laver vi da et maleri til baghaven, så det er ikke der er til salg, det bor herude, fordi det kan faktisk tåle at være udendørs. Medmindre du får den store muldvarp frem. Vi kan jo næsten lige så godt sige tusind tak, fordi vi kom forbi, slutte den af udenfor her. Det har været mega sejt og mega cool. Ja, jeg kan jo ikke andet end at sige, at det har været en sand fornøjelse. Selv tak, det har været så fedt, altså mega hyggeligt.